Der er det lidt ironiske ting, kan man, jeg ved ikke, om man kan kalde det ironisk, men ligesom, jeg gik jo ned i Nether, fordi jeg vil skaffe ting, og så min bitch tager den fucking nabo, er den eneste, der har fået noget ud af det, for jeg efterlade det der til ham jo, mens jeg selv, jeg døde, og jeg mistede alle mine ting, og så videre, men så min nabo, den, han, jeg er så fucking jaloux på min nabo. Goddag, mit navn er Internet, det er endnu en gang tid til at gå ind game i Minecraft, så missionen med at tage ned til Nether for at skaffe sadler fungerede ikke, fordi jeg var en tart, jeg kunne ikke finde ud af at komme hjem igen, og så døde jeg, og det er slutningen på den historie, som varede fucking 4 episoder eller sådan noget. Hvad jeg så tænkte nu, er, at jeg er lidt loaded up, kan man sige, med ting, rustning og ja. Og så tænker jeg på, ligesom, jeg vil prøve at gå en eller anden retning i, kan jeg huske, jeg sagde for nogle videoer siden, at ligesom, at jeg før i tiden gik sådan en lige retning for at komme et sted hen, og så ligesom, så kunne jeg bare gå sådan pisse langt, og for at komme tilbage igen, så skulle jeg bare ligesom vælge den hele vej rundt, og så kan jeg gå tilbage igen, yay! Så det tænker jeg så på, at jeg vil gøre den her gang også, og så ligesom prøve at finde ud af en af de her retninger her, som jeg ikke har prøvet, og så ligesom prøve at tjekke ud af, hvad er det der måske, hvilke eventyr kan vi finde i den retning, og forhåbentlig måske, hvis man kunne være så heldig, finde sadler. Så jeg tænker mig lidt frem, og ligesom, hvad hedder det, at så vidt jeg ved, den her retning her, det er den var, som ligesom jeg kom fra i forhistorisk, i min serie, kan man sige. Så ligesom, men den her retning her siger mig ikke rigtig så meget, men så den her retning her, den siger mig ingenting. Jeg kan prøve, nej, den her retning er helt masse træ og så videre, så jeg prøver den her retning. Okay, fint nok. Så hvis jeg nu vælger, ja, livet her. Okay, fint nok. By, sørg for et sted, der står, når jeg kommer. Hvis den ikke gør, så kommer jeg og dræber jer alle sammen. Men det er død i forvejen. Det er vel nok, hvis byen ikke rigtig stadig står. Hvis byen ikke var der, hvad hvis man ødelagde alle? Det er en teori, der er faktisk lidt sjovt at tænke over. Hvis man ødelægger alle husene, hvad vil der så ske med alle villagerne? Eller hvad vil der ske med alle indbyggerne? Vil de så bare stadig være det samme sted, eller vil de flygte, eller vil de bare forsvinde? Jeg tror faktisk måske, at de vil forsvinde, fordi jeg tror nok ligesom, at husene er dem, som det ligesom, som der sørger for, at de holder sig der, hvor de er. Måske. Altså, jeg synes ikke rigtigt, at der er for en... hvad fanden er det her? Jeg har fået noget med det samme. Skal jeg udforske det? Det skal jeg vel nok. Jeg synes ikke rigtigt, at de der... der var langt ned. Jeg synes ikke rigtigt, at de går ind... bitch! Det er sådan en lille bitch. De er så søde, men de er så skræmmende samtidig med. Damn. Men jeg synes ikke rigtig, at indbyggerne, de sådan går mit hus igennem længere, så må egentlig sådan betyde, at ved siden, hvis du over... der er noget på den her side her. Enter, dude. Goddag, enter, dude. Og skelet. Hvad helvede? Så var det bare for den her fucking... hey, bitch. Det er lige siden det der. Der er mange af dem. Jesus! Der må være en form for spawn her eller noget, der er fuck! Skelet, jeg ved godt, du er der! Nu må du bare komme hen og skab og slås med en mand! Bitch! Gud. What the fuck? Hvorfor helvede gik der ild i mig lige pludselig? What the fuck? Hvor kom den fra? Deropfra. Okay, hernede. Jeg skal sgu ikke fucking dø med det samme. Det er fordi, der var ild i ham måske. Okay. Cool! Jamen, jeg er allerede lidt tør for at tænke, hvad jeg siger. Men I forstår godt, hvad jeg mener, ikke også? At med mindbyggerne, at hvis man overtager nok af deres ting, så kan det så være ligesom, at de så ikke rigtig gider stedet længere. Hvilket er min slags teori, på en måde. Men så kan jeg være, hvad ved jeg? Jeg ved ingenting. Det er fucking jeg, der retter på mig hele tiden. Men jeg synes da... Bum! Men jeg synes... Ild. Fuck! Nej! What the fuck? Fucking helvede også. Nej, nu har det lige... Nej! Nu har jeg lige forberedt mig alt muligt. Mens du kan sagtens bare gå tilbage dernede til igen. Ja, men nu har jeg lige sådan... Okay, jeg kan lige bygge mig bare lidt svært, så lige prøve at gå derned igen, og så skaffe det hele tilbage igen. Men stadig nu har jeg lige... Det var ikke det her, jeg havde fucking forberedt mig på, altså. For helvede. Nu snakker jeg om indbygger og alt muligt, og så kommer der det der lige pludselig. Fucking creepers og alt muligt. Hvor er det, den skal? Det skal jeg. Sådan der. Og tak for hjælpen, indbygger. Teorien om jeres eksistens har virkelig fucket mig op den her gang. Ja.
Specielt dig. Ja. Nå, okay. Ja, det var så langt, jeg kunne komme. Goddammit, hvor længe har jeg været i gang? 5 minutter? Jesus Christ. Jamen, om det ikke er en succesfuld historie fra starten af. Er jeg kommet tættere på en sadle? Nej. Var det bare her? Nej, det var ikke her. Det var længere herover. Hvor var det? Det var herover. Men det er det, jeg ligesom kommer videre fra, for så til, hvad hedder det, om, som med, nu ikke sige, jeg ikke kan finde det igen. Ui, oh, var det her? Det var her. Okay, godt lavet. Så, hvad hedder det, om, hvis jeg nu, jeg snakker omkring en mur, som jeg tænkte på kunne være sjov at bygge, egentlig om, rundt omkring byen, så hvis man så bygger den, vil man så ligesom holde indbyggerne inde, eller vil de bare forsvinde bare i det hele taget? Det kunne egentlig være en sjov teori, faktisk. Så det her er mine ting, er. Og så, ui. Var det hele? Jeg tror, det var det hele. Okay, jeg skal lige kigge mig omkring. Derovre var der ikke nogen. Nej, det var der ikke. Okay, cool. Så synes jeg lige putte det hele på igen. Bam, sådan der. Er det sted? Okay. Åh, ja. Det er stadigvæk, jeg lige prøver at udforske lidt videre. Det er faktisk lidt spændende. For mig i hvert fald, jeg ved ikke mere. Men altså, med de fucking bitches. Hvad var det egentlig, der dræbte mig? Jeg tror, det var lavaen. For det gik ild i mig, fordi jeg var alt for ivrig efter at komme videre. Ui, okay, ja, yes, ja, yeah, fuck. Fuck, nederkopper. Kom, nederkopper. Det så mig også lidt pludselig, når jeg kom ud herfra igen. Så skal jeg også lige finde ud af, ligesom, hvilken vej der er videre. Og jeg bruger alle mine fucking fakler på det her pis. Og nu kommer musikken, åh. Oh. Det er rigtigt, jeg havde sat musikken på. Fuldstændig glemt. Men det er meget hyggeligt. Er det ikke? Jeg synes det i hvert fald. Hvis I ikke synes det, så er der ikke meget, jeg kan gøre ved det. Eller, der er selvfølgelig ting, jeg kan gøre ved det, men jeg har ikke lyst til at gøre ting ved det. For jeg synes, musik er meget hyggelig. Det er sådan, åh her. I skal ikke være så vrede på tingene i verden. Åh, prøv at se det udgangen. Yay! Jeg ved ikke, hvor jeg er i verden. Og der skal lidt over det hele. Det er godt en lortedag lige pludselig. Og shit, så er det nat. Og fuck kul. Fordi jeg gider ikke at tage det. Fordi det tager tid at tage. Jeg skal kigge mig omkring hele tiden. Jeg håber også ligesom, jeg har nakket alle monsterne. Jeg plejer ikke at være så glad for ligesom at tage... Jeg skal bare... Det er nu et tidspunkt, der er kommet, hvor jeg er løbet tør for ting at sige. Og der er flagmus. Hvor var han hjem? Var det her? Flagmus, yay! Men jeg kan prøve at fortsætte videre herover. Jeg hører en zombie i hvert fald. Okay, det fortsætter. Det fortsætter. Det fortsætter. Jesus. Og det fortsætter videre. Og det stopper. Okay, cool. Det fik jeg ikke så meget af. Hå, 4 fakler tilbage. Jeg har virkelig fået brugt op dem lige med det samme. Okay, hvad, så er der sådan den der dernede. Skal jeg nakke den? Eller tjekke ud, hvad det er. Kan vi også kalde det? Der er nogen, der gerne vil nakke mig i hvert fald dernede. Hallo? Hvad vil I? Hvad vil I? Shit, nu er der bare sådan 1000 videre. Det gider ikke at spille min tid på det her. Hvad vil du? Vil du have noget? Jeg er lige her. Så slås som en mand. Nej. Tænk det nok. Haha. Okay, ikke hvad er så sejt. Ej, godt, der er meget kul her. Jeg bliver nødt til at tage noget af det. Bare til nogle fakter måske. Jeg har ikke noget træ på mig til gengæld, fordi at... Det er en ting, okay. Hvor meget træ var det egentlig, jeg tog med ned til nether? For jeg mener egentlig, jeg tog lidt af hvert et træ. Okay, han vil gerne slås alligevel. Så kom der her. Og du har en ven. Nå, du har slås. Han har også en ven. Du har slås. Han har også en ven. Du har slås. Jesus Christ, hvad er det for en friends reunion, I har hernede? Skal vi finde ud af, hvor de venner kommer fra, eller er I bare samlet? Jeg tror bare, de er samlet. De er bare nogle bros, der hænger ud hernede. Ha, det skal jeg selvfølgelig også lov til. Bare ikke inden jeg havde det mit kreaturium. Hvis det ord eksisterer. Det gør det, nu gør det i hvert fald. Men hvad var det, jeg sagde? Nede i nether, hvor mange stykker træ var det egentlig, at jeg havde taget med derned? For jeg synes nok, jeg tog lidt af hvad der ressourcer dernede. For ligesom, at det kunne være, at jeg skulle lave nogle fakler dernede, sådan, så jeg kunne finde vej igennem, som... Hvis det var lidt praktisk at kunne gøre, siden jeg fucking får vild. Men. Ja, det vil så sige, at alt det træ, som jeg så tog ned, det er så nu mistet.
som man jo gør, når man dør. Hvor er der meget jern, jeg finder? Jeg håber, jeg kan finde hjem igen i livet i hvert fald igen. Skal jeg lige gå hjem med alle mine ting? Jeg tror, det måske var der en idé, hvis jeg lige tog hjem med alle mine ting. Måske kunne være praktisk. Egentlig. Egentlig, ikke delvis. Egentlig. Er der flere? Der er nok derinde. Åh, det er en ting, jeg hader med med hvad hedder det? Ikke kister. Cave. Hvad er det, der hedder på dansk? Goddammit. Grotter. Er ligesom, at der er så mange ting, du kan udforske i dem. Og du synes bare, det tager tid at udforske det hele. Og det er så irriterende. Okay, vejen hjem. Vejen hjem. Den vej. Okay, cool. Hej, edderkop. Hvis jeg nu bare fortsætter videre. Og så kommer jeg hjem i hele tilstand. Og så skulle det være fint. Og så skal jeg sove, og så kan jeg få skaffet mig nogle flere fakler. Og så skulle det være fint. Og så har jeg allerede brugt fucking 10 minutter. Jesus Christ. Jamen skal ikke bare starte stop videoen måske? Det kunne måske være en idé faktisk, fordi jeg synes, at jeg har været nok eventuelt nu, og så kan jeg så fortsætte videre i næste video. Egentlig. Igen, egentlig. Ikke. Oj, hvad var det? Ha, nå, det er menneskerne. Naturligvis. I skal have lov til at græde og gøre ved. Nu er jeg kommet hjem. Og, eller jeg er kommet hjem nu. Jeg er snart hjemme. Og så er vi hjemme. Jens' creep. Jens' creep. Creep. Ja, præcis. Okay, og det skulle være fint. Godt, cool, det vil jeg så gøre. Så, tusind tak fordi I så med. Næste gang, så nu kommer jeg ud på eventyr. For nu var det lige det her lille sidestop, eller B-stop, eller hvad man kan kalde det. Og ja, det er mig, som der bliver, min opmærksomhed bliver ledet på vildspor alt for tit. Så, næste gang, jeg går ud, finder nogle eventyr, se hvad der sker. Og så må vi så prøve at se, hvad jeg finder ud af. Så, tusind tak fordi I så med, så ses jeg igen næste gang. Modus.